Sammen. I dag skal jeg spille Partycraft. Det bliver svært i hvert fald, ja. Oh my god. Katterne, tror jeg. Det her, det er min avatar. Kryds. Jeg skal lige hen til min hus, som jeg kan teleportere heroppe. Jeg ved overhovedet ikke, hvor foran min hus er hen. Gå jeres vej! Jeg prøver for at uploade en ny YouTube. Og det virker ikke så godt, på grund af, at jeg smadrer alt. Oh my god. Okay. Hvad? Magnus? Man skal filme før. Nej. Jared, så skal du downloade Partycraft. Nej. Det gider jeg sgu ikke. Vil du gerne være min kameramand? Ja, det gider jeg gerne. Ja, man. På grund af det er svært for mig. Hej, Magnus. Det her det er min storebror, vis dig selv. Nej. Men det her det er min storebror, Magnus. Han kommer senere i en eller anden video. Måske. Han har allerede lavet hans egen YouTube-kanal. Den hedder Faldgreb. Og han har kun lavet én video, ligesom mig. Og jeg skal til at lave en anden. Magnus, vil du have min house tour? Ja. Det her, det er der, hvor vi sidder og ser tv. Det her, hvor vi sidder og hygger. Det her, hvor vi sidder og gamer. Og laver alt mine lektier. Og det går kun de første. Herinde har vi balkonien. Herover har vi vores sover. Så går vi ned igen. Au. Så går vi herud. Det her det er udenfor. Ikke også? Og hvor er min toilet nu hen? Jeg kunne ikke huske at gå i toilet. Vil du se mit andre hus? Så skal jeg bare lige. Der er min hus. Så jeg skal herover. Her foran min hus. Her spiser jeg. Her sidder jeg og ser tv. Her er min garage. Med min bil. Magnus, du kan overhovedet ikke se min karakter. Hvad laver du? Far! Jeg har fået en ny kameramand. Magnus. Her sover jeg. Her sidder jeg. Her gamer jeg. Og nu så laver du. Her er mit skab, den glitcher. Her har jeg en anden sofa. Hvad laver jeg? Jeg skal vise jer en andre spil. Hvad laver du? Det her det er Game Master Network, en Rebecca har lavet. Kom nu, Game Master Network. Mario! Skal vente den om. Game Master Network. Magnus! Oh my god, jeg glemte, at man ikke går. Jeg ikke går her. Oh my god. Hop, Rebecca. Og efter jeg har prøvet, skal vi se Magnus et år. Magnus. Kom nu. Nå, unger, har I nogle idéer til aftensmad? Nej. McDonald's. Magnus, man skal aldrig tage den der. Se, her kan man også Skal man faktisk, fordi at det er også skæmt. Jeg tager aldrig den. Jeg dør bare. Okay, Det Magnus. er Kettelig skoldsniffer.
Magnus, vi har allerede gjort 5 minutter. Gør det der med rockfacen. Bagefter du dør. Det kan jeg ikke, men jeg kan gøre sassface. Sådan det der med... Jeg kan gøre sassface. Nej, Magnus, du skal gøre det. Så burde jeg kunne se det. Jeg kan gøre det her. Gør det. Okay. Du er søs. Magnus, prøv at gøre et eller andet som dø. 3, 2, 1. Han døde. Ja, så døde. Magnus, du begynder at pause det. Okay, vil du være min kameramand? Lad os se, hvor god jeg er. Så skal jeg døde. Nå, men jeg kommer ikke til at dø. Hvorfor hoppede jeg? Oh no! Stille hest. Det ved YouTube-kanal ikke fars. For helvede. Magnus, Ja. jeg skal lige vise dig, at det her det er okay, hvis jeg dør. Har du oplevet nogle gange, at hvis du sætter dit dyr til auto-ride, og så du går ind på mappet, så bagefter når du kommer ud, så kan du ikke rigtig få det til at stoppe igen? Og ikke sige det til dem, ellers så bliver jeg banned fra YouTube, okay? Ja. Og det vil jeg ikke. Nej, det vil du nemlig Ellers så siger jeg det, og så bliver du banned. Magnus, Ja. hvis du siger det til YouTube, så siger jeg bare det til YouTube om dig. Elsker du ikke det her? Bye. Okay, stop, Edu. Så sig farvel. Farvel, vis Magnus. Magnus,